Jeg skal sige noget om øh, positiv psykologi og flow, især med henblik på øh, anvendelsen af det her i skolen og i pædagogisk arbejde. Det vil sige også i øh, andre børneinstitutioner, SFO'er og børnehaver. Det er sådan, at øh, inden for øh, hele det her felt, der hedder positiv psykologi, øh, der er der sket en udvikling fra, at det for ganske få år siden var noget som kun forskere gik og var optaget af, til at det i dag er noget der i høj grad også anvendes på en lang række områder, blandt andet inden for det pædagogiske. Og øh, det er sådan at øh, tager vi øh, flowteorien, så hører den altså hjemme som en central teori inden for det vi kalder positiv psykologi. Positiv psykologi er øh, en meget bred retning inden for psykologien, som har været under voldsom udvikling de sidste 10 år. Og øh, det er ikke en erstatning for andre typer af øh, øh, psykologiske områder, men, men et supplement. Det er vigtigt at forstå. Øh, psykologien har jo altid været meget optaget af problemer og med at diagnostisere og finde frem til symptomer og øh, øh, hvad, hvad skal vi sige, forskellige... Øh, lidelser og dysfunktioner og få dem diagnostiseret og behandlet og beskrevet. Men et nyt område er så også at have fokus på alt det, der lykkes, altså de optimale situationer, sådan nogen som kan være præget af øh, trivsel og udvikling og samarbejde. Og, øh, altså også det, vi kalder flow, for, men også sådan et område som humor, læringsstile. Der er en masse begreber, som ligesom har fundet et ståsted inden for det, vi kalder den positive psykologi. Øh, og en vigtig at forstå er, altså, at positiv psykologi er ikke en særlig teori eller ikke engang en særlig retning. Det er et emnefællesskab, og det emnefællesskab handler om øh, alt det, som er ressourceorienteret, alt det der kan lykkes. Altså det der handler om øh, optimal menneskelig funktion, som det står her på engelsk, og formålet er at man ved den viden, ved at forske i det, der lykkes i de ressource- og potentialeorienterede sider af menneskets psyke, vil være bedre i stand til at få både individer og organisationer til at trives. Så det er jo meget bredt formål og meget bred beskrivelse, men man kan sige, at det udelukker jo hele det felt, der er optaget af øh, kriser og dysfunktioner, og øh, altså hele det kliniske felt, men de to områder har haft meget glæde af hinanden og øh, kan da, inspirere egentlig hinanden. Hvordan anvender man så den viden, man for eksempel har fået om sådan noget som flow, øh, eller om humor, hvordan, at, øh, hvordan kan det bringes i spil i hverdagen, og især i, i skolen, det er noget af det, jeg skal sige noget om. Øh, den metode, som ligesom har fuldt øh, frem i verden, øh, samtidig med fremkomsten af en positiv psykologi, er jo coaching. Og coaching kunne vi også godt oversætte med ordet vejledning. Altså det handler om at inddrage folk i, arbejde med at få forbedret nogle områder i ens hverdag. Taler vi om skolen, så kan det jo altså være, at man kan bruge positiv psykologi i lærernes interne samarbejde, eller ledelsen kan vejlede lærerne til at inddrage det her, eller øh, folk udefra, der superviserer lærerne, eller hvordan det er. Lærerne kan også bruge det, øh, når de vejleder eleverne. Men coaching er ligesom blevet den metode, hvor man, hvordan man bringer det her i spil. Øhm der er et begreb, som man arbejder meget med inden for den positive psykologi, og som man også i stigende grad anvender, når man skal se på pædagogisk virksomhed. Det er det, der hedder signaturstyrker. naturstyrker. Det vil sige, at hvor man måske førhen var meget optaget af, hvis man skulle lave en psykologisk screening eller en test eller en afdækning af en elev i skolen, så vil man have meget fokus på, at man fandt frem til de problemer, barnet havde, de områder hvor barnet havde øh, vanskeligheder af den ene og den anden art. Det kunne være med hukommelse eller opmærksomhedsfunktion, eller det kunne være problemløsningsstrategier, der haltede, og på den måde kunne man så sætte en eller anden indsats ind på baggrund af den her øh, beskrivelse af dysfunktioner og problemer. Men det nye er, igen ikke som en erstatning af det gamle, men som et supplement, det er, at man, det er lige så vigtigt at få et indblik i det, der hedder styrke, styrkeprofilen hos eleven. Og der har, arbejder man altså med de her 24 signaturstyrker, som øh, jo man mener øh, skulle være universelle, som altså ikke er afhængige af en særlig kultur eller en særlig øh, tradition, men som kan genfindes i alle kulturer. Øh, og det er altså styrker, som handler om sådan noget som nysgerrighed, lærerløs, dømmekraft, øh, håb, tilgivelse, humor og sådan en lang række, altså 24 forskellige faktorer, som man kan afdække og på den måde få en profil af elevens styrker, som man så øh, kan bruge sammen med den der psykologiske profil, øh, der afdækker elevens vanskeligheder. Det viser sig, at når man laver en indsats, når man så bagefter skal prøve at sige, her er der nogle, en gruppe elever, der har nogle vanskeligheder, men vi kan også se, at de har en række styrker. Hvordan skal vi så øh, prøve at arbejde med dem? Så viser det sig, at når vi anvender den her styrkebaserede øh, forståelse, at det giver langt bedre resultater, når vi får viden om elevernes styrker, koblet med, de, med vores viden om deres problemer. Og det her, det er jo altså noget, der er standardiseret, og der er forsket i, så det er jo altså ikke bare lige tilfældige begreber. Så det er en spændende ny udvikling. Det er noget af det, jeg har omtalt hele den her anvendelse af den positive psykologi, især flowteorien og anvendelsen inden for det pædagogiske område, har jeg beskrevet i den her bog, Flow og Fordybelse, og jeg arbejder med det her i min forskning. Hvad er så flow for noget? Øh, nu har jeg nævnt det nogle gange. Flow ligger jo som et øh, begreb, der ikke er en del af de her signaturstyrker, men, men kan forstås på tværs som en, en mere generel øh, tilstand, at vi kan opnå. Øh, det er ikke noget mystisk og noget specielt. Altså Flow handler en, egentlig om. Øh, vi har nogle danske ord, der mener meget om det, men det var, hvis vi havde mulighed for at kombinere ordene, så kunne vi måske have lavet et dansk ord, der kunne dække det. Men flow er tæt på et begreb som engagement, et begreb som nærvær, et begreb som fordybelse og selvfølgelig et begreb som koncentration og fuld opmærksomhed. Ser vi på en leksikals definition af flow, altså sådan som nogle af de teoretikere, der har udviklet det her begreb, det er jo især den ungarske psykolog Mihaly Csikszentmihalyi, der har udviklet flow-teorien. Nu er der mange andre, der arbejder med den, men ser vi på, hvordan de definerer det, så handler det jo om, at det er en tilstand, hvor man er nærmest absorberet i en aktivitet. Altså, den er præget af høj grad af koncentration, at ens mentale energi er samlet om en bestemt aktivitet, eller et bestemt menneske, eller et bestemt materiale, og at der så samtidig er en vis udfordring i den her aktivitet, sådan at man egentlig har øh, det, vi, det, vi kalder, øh, vi har en medsat øh, fornemmelse for os selv, altså en manglende jeg-fornemmelse og en manglende tidsfornemmelse. Det er ligesom måden, sådan en god hverdagsmåde, at afgøre, om folk er i flow på, eller ej, det er det der med. Jamen, da du lige var i gang med det der, var det så sådan, at du glemte tid og sted? Det er jo sådan en måde i hverdagen at formulere det på, men det handler i virkeligheden også at man glemmer sig selv. Altså, at man er så absorberet i aktiviteten, at man også glemmer, at man måske var træt, eller man var ked af det, eller man var sur over noget, eller man burde sove, eller man var syg, eller sådan noget. Så der er, jo, der er rigtig mange gode ting at sige om den her flowtilstand. Og når vi taler om børn, så er det faktisk meget let at arbejde med flow i forhold til børn, for de har, er der jo mange af de her teoretikere inden for flowområdet, der taler om, at børn har det som en medfødt evne, og når man leger, når børn leger godt, så er det i flow. Alle de faktorer, vi taler om, som udgør flow-tilstanden, de er til stede i god leg. En af, en af de her faktorer, jeg lige har nævnt, det er det her med, at der er tale om en udfordring, fordi flow er ikke det samme som afslappning eller have det rart, eller øh, lykke, eller sådan nogle andre positive begreber. De kan, flow kan godt forbindes med det, men det er ikke det samme som det. Fordi flow er også krævende, og det er derfor, det også er en tilstand, som øh, ikke sådan altid er helt let at opnå. Omvendt så har vi det altså i os fra barns ben af, og øh, der er i øvrigt ikke nogen menneskelige aktiviteter, som ikke kan forbindes med flow. Selv sådan noget som opvask og rengøring, og sådan noget, som mange jo egentlig tænker er ret kedeligt, det kan altså også forbindes med flow. Men det handler om, at man kan se udfordringen i en aktivitet, og dermed øh, så kan vi sige, at øh, en del af det, der øh, er grundlaget for, at man kan komme i flow, ligger i de her signaturstyrker, jeg nævnte før. For eksempel sådan noget som nysgerrighed. Folk, der er nysgerrige, er som regel også gode til at komme i flow, altså at blive optaget af det, de nu møder her i livet. Men vi ved også, at hvis vi kan opnå de her flow eller i hvert fald nærme os dem, fordi der er jo mange andre positive psykiske tilstande, øh, og hvis vi kan nærme os den flow eller øh, lige frem komme i den, så er det jo også en læringstilstand. Det er klart, at når vi dybt optaget af et eller andet, absorberer i det, jamen, så forstår vi det også bedre, kommer dybere ind i det, kan huske det bedre, og øh, kan måske også ligefrem øh, være med til at få nye idéer på det her felt. Altså den her teori om flow er også en, man bruger meget for inden for kreativitet og innovationsforskning. Vi har et andet begreb, som vi også bruger i skolen, og som såvel som uden for hele skoleverdenen jo kører parallelt med flow. Det er det, der hedder mindfulness. Det er to begreber, der spiller godt sammen. Flow handler jo, som jeg nævnte før, meget om den der udadrettede koncentration, altså en absorbering, en engagement i materialer, aktiviteter, andre mennesker, uden for ens selv, altså en rejse væk fra, fra ens egen, øh, fra ens eget selv, kan man sige i psykologsprog. Men mindfulness er på en måde den samme type øh, engagement og koncentration, men en mere indadrettet rejse med ens mentale energi, altså hvor man kan konstatere egne tilstande og have fokus på, hvordan man har det, og eventuelle spændinger eller andre tilstande i ens egen krop. En mere meditativ, et mere meditativt begreb. Så ved at kombinere øh, viden om de her to tilstande, så øh, kan man opnå, at man øh, kan få folk til at. Øh, opleve, at de fungerer og trives bedre i hverdagen på mange måder. Men det er selvfølgelig vigtigt at forstå, at der er mange andre psykiske tilstande, der også er positive, og at øh, vi ikke altid, eller langt fra altid, vil kunne være i de her tilstande. Der kan også være problemer med flow-tilstanden. Øh, det, det kan være rigtig positivt, at man absorberer det, man gør, men omvendt, så ved vi også, at øh, for eksempel nogle computerspil, er rigtig gode til at skabe flow hos folk, men de skaber så meget flow, at folk faktisk bliver afhængige af spillene. Så der ligger også hvad skal vi sige, god grund til at tænke det her mindfulness med, så man også kan have lidt fokus på, hvad der sker ved sig selv. Flow er et vigtigt, et vigtigt element i flow er det, hvad skal vi, sige, vi kan kalde det udfordrende element eller progressionen. På den her, den her figur, der er A1, det er en, en situation, hvor vi er i gang med at lære noget nyt. Altså vi, det er udfordringen at lave challenge. Står der, der low challenge. Og nede for neden den øh, vandrette akse, der står der low competence. Altså den kapacitet, som vi har i forhold til en ny udfordring. Det kunne være, at det var at lære at spille på klaver, eller det var at lære at læse. Men vi kan sagtens være i flow, når bare de to matcher hinanden, det vil sige, niveauet af udfordringen og niveauet af kapaciteten skal svare til hinanden. Så er det muligt at opnå den her flow-tilstand, og det betyder, at den her kurve viser, det element i flow-tilstanden, som handler om udfordring, at det er meget vigtigt. Man kan sagtens være engageret i noget, og optaget af noget, og have det rart med en eller anden aktivitet, uden at være i flow. Og vi vil ofte vælge, viser forskningen at ligge lige under flowzonen. Nu står der her øh, boredom, altså kedsomhed. Men det er klart at lige under flowzonen ligger der jo mange andre psykiske tilstande end kedsomhed eller ligefrem apati. Det her er sådan en meget øh, firkantet model, der bare pædagogisk skal vise flowzonen som en zone der er sådan en udfordringszone, hvor man hele tiden altså man kan sige, når man øh, yder det, det bedste man kan og er i stand til at magte den aktivitet, man står overfor, så kan man opnå det her flow. Mange situationer i hverdagen, hvad enten det er i skolen, eller fritidslivet, familielivet eller på arbejdspladsen, er jo præget af situationer, hvor man er enten underudfordret eller overudfordret. Underudfordret, det er jo så den, der hedder A2, altså at man egentlig keder sig, at man har mere kapacitet, end det, som den aktivitet, man står overfor, egentlig kræver og det ved vi også fra folkeskolen, der er faktisk mange elever, der keder sig, mange der oplever at eller lige frem oplever apati, og det gælder også andre institutioner inden for det pædagogiske område, det kan være ungdomsuddannelser, det kan være børnehaver, at børnene kan opleve at de keder sig. Omvendt så har vi jo også masser af den omvendte situation, at man er overudfordret, altså at børn føler sig stresset, nu står der anxiety, angst, men altså en lang række negative tilstande, hvor man, fordi man i skolen eller børnehaven eller på ungdomsuddannelsen, synes, at, man, at den udfordring, man står for, den er altså alt for kompleks og omfattende til, at man kan magte den. det behøver ikke at være en faglig udfordring. Det kan også være, at man er udsat for mobning, eller at, at det hele er uoverskueligt, eller at, man har fået vikar og så videre. Men, men vi ved, at et stigende antal børn og unge oplever stress. Det gælder selvfølgelig også voksne, men det er mere velkendt, at voksne oplever mere og mere stress. Men vi har også flere, der oplever apati og kedsomhed. Flow, er altså den viden, vi har om flow, er altså man sige, vigtig i forhold til at undgå de her situationer. Ikke at vi kan forestille os et menneskeliv, der ikke, hvor vi ikke oplever kedsomhed og ikke også bliver stresset eller angst en gang imellem. Men det vigtige er, at man ikke bliver låst fast i negativ psykiske tilstande og, og ender med øh, at have et meget dårligt liv. Øh, så jo mere viden vi kan få om flow i hverdagen, jo øh, bedre vil vi være i stand til at undgå de her negative øh, fastlåsheder, som mange mennesker oplever. Øh, man kan forklare det her. Øh, dem, der forsker i flow, arbejder meget med øh, det, der hedder fænomenologi. Altså det er øh, forskning, der er baseret på folks fortællinger altså hvordan folk oplever øh, tilstande. Men i stigende grad anvender man så også øh, forskning fra det, der hedder neuropsykologien, altså viden øh, om menneskets psyke, baseret på forskning i, hvordan hjernen fungerer. Og går man over i det felt, så kan man sige, at den her flow-tilstand, det er altså en tilstand, hvor man er meget koncentreret om noget, og den udfordring, der er, som jo hænger sammen med koncentrationen. Det er faktisk det, der skaber øh, nogle positive tilstande i kroppen. Altså at vi kan sige, at engagement og udfordring belønnes vi faktisk ved, at der udløses sådan nogle øh, transmitterstoffer i hjernen, dopaminer og og hvad de hedder, som er med til, at folk kan opleve, at det her flow er behageligt, selvom det i også er lidt krævende. Øhm i hverdagen ved vi, at der er en lang række faktorer, som sådan statistisk set og set ud fra vores viden øh, fra den her forskning, så kan man sige, at der er en række generelle øh, ting, som man kunne tage højde for, hvis man gerne ville opnå mere flow blandt andet i skolen. Det er jo noget af det har talt om her. Øhm, det er, at øh, en vigtig faktor for at kunne skabe flow, er, at der er øh, nogle klare og meningsfulde og konkrete og realistiske mål med arbejdet. Ser vi på skolen, så er det jo altså noget med det her med, at man, at lærerne faktisk er gode til at få forklaret eleverne, hvad er pointen? Hvad, hvad skal I nå frem til? Hvorfor gør vi egentlig det her? Det ved, det ved vi, at når folk ikke skal bruge deres psykiske energi på at tænke over, hvad pokker er egentlig mening med det her, det virker som noget, der er træls. Det har jeg faktisk ikke lyst til. Men hvis man kan se på pointen med det, så er det med til at fremme muligheden for, at man kan engagere sig. En anden vigtig ting er, at for, at man kan fastholde Øh, ens øh, opmærksomhed, altså ens mentale energi, og frem måske være i flow, øh, det øh, kan fremmes ved, at øh, der er feedback undervejs. Øh, feedback, det vil sige, at man undervejs i en aktivitet har en fornemmelse af, hvordan det går. Et af de områder, hvor meget af flowforskningen startede, var jo inden, på, inden for alt det, vi kalder det praktisk musiske område, for eksempel idræt og billedkunst og sådan noget. Og ser vi for eksempel på idrætten, så er den jo meget præget af, at man, når man er i gang med en idrætsaktivitet, at der er mange øh, kanaler til viden om, hvordan det går. Det klassiske, hvis vi tager øh, boldspil, så er der jo en måltavle, der er alle holdspillernes øh, ansigter, der er dommeren, der er, øh, hvad skal vi sige, træneren måske. Der er en lang række af de der aktiviteter, hvor man først begynder at få viden om flow, som er gode til at skabe feedback undervejs, så at man er klar over, hvordan går det, er jeg på rette vej. Jeg behøver ikke tænke på, om jeg nu gør det på den rigtige måde, eller om jeg overhovedet har fattet det. Man kan fastholde den mentale energi om selve aktiviteten. Så kommer den der tredje faktor, som jeg nævnte før i forbindelse med den her model, og det er jo det, der handler om, at der skal være en balance mellem færdighederne og den viden, man har, og så udfordringens niveau, så de matcher. Et fjerde område, som er med til at skabe mere flow, det er det med at fjerne distraherende faktorer. faktorer. Og det er jo et område, som vi ser, hvis vi ser på det pædagogiske område, skolen og institutionerne, så ved vi jo, at der er mange undersøgelser, der viser, at både personalet og forældrene og eleverne selv, eller børnene selv, kan opleve, at der i nogle sammenhænge er meget uro og uro og mange konflikter. Og det er klart, det er en distraherende faktor i forhold til at være engageret og fordybet i skolearbejdet. Et femte generelt forhold, som man via forskning kan pege på, er med til at fremme flowprocesser og flowtilstande, det er, at der er nogle håndterbare og forståelige og præcise regler og rammer for de aktiviteter, man er i gang med. Altså det er vigtigt, at man som barn eller elev er klar over, hvornår man skal være færdig, hvad det er for nogle materialer, man skal bruge, hvem man skal være sammen med, hvor lang tid man har, og hvilke lokaler man skal være i, hvordan man skal opføre sig, når man skal aflevere noget osv. Altså at alle de der regler og rammer ligger fast, sådan at man igen kan bruge sin mentale energi på selve aktiviteten, og ikke på en hel masse andet. Et, et sidste meget vigtigt område, som er med til at kunne fremme flow-tilstande, det handler om de fysiske rammer, altså rumindretning, farver, materialer, lys, luft og lugte, i de lokaler eller de omgivelser, det kan jo også være udendørs, som man har aktiviteterne i. Det er sådan ligesom et helt forskningsområde for sig selv. Der er en masse spændende aktiviteter på det her felt, og det er i hvert fald klar evidens for, at der er en stor betydning af, de fysiske rammer og lokalindretning, og så mængden af flow som børn oplever i institutionerne.